Jeg hedder Helle Stærk, og jeg er fællestillidsmand herude på Gåsdal Bygningsindustri, Velux i Skjern. Jeg vil gerne opfordre dig til at stemme om din overenskomst, når det bliver muligt. Det har jeg mange gode grunde til. Det er vigtigt, at vi viser, at vi står sammen. Alle sammen. Det er ikke en selvfølge, at vi har gode folk, der har mulighed for at forhandle på vores vegne, for det kræver, at vi er nok. Og der er ikke noget, der kommer af sig selv. Din overenskomst sikrer dig størstedelen af dine fordele og rettigheder på jobbet, ordnede forhold, når du har brug for det. I Danmark, der har vi nemlig ingen lov om løn og arbejdstider, overtidsbetaling og pension. Men de regler, de findes i din overenskomst, ligesom så mange andre ting. Løn under barsel, barnets første sygedag, løn under sygdom, de 5 ekstra feriedage, den 6. ferieuge, din arbejdsmarkedspension. Det giver også vi tillidsfolk mulighed for at lave lokale forhandlinger. Så gør en forskel. Stem om din overenskomst. Så er du med til at sikre en høj stemmeprocent, så vi viser, at der stadig er grundlag for forhandlinger. Så vi kan stå endnu stærkere i forhandlingerne, der sikrer os gode forhold.